Ja, det er mig. Hvor fanden blev du af, mand? Ja, der er møde, mand. Hvad laver du? Møde? Hvad for et møde? Ja, dine investorer, for helvede. Nå, det møde. Jeg er på trapperne. Jeg er der om 10 minutter. Du skal kraftedeme skynde dig. Vi sidder her og venter. Jeg er på vej. Hej. Okay, hej. Hej. Fuck. Så er vi i gang, så skal vi afsted. Endnu en begivenhedsrig fridag. På vej ud at stikke lidt af med min kollega. Tog det fisk på bodega med sovepose og ligunderlag. 2 mand høj på en cykel på fortovet med en hvilesesring imod Mordor. Pearl necklace. Hæfte